Jeg glæder mig helt vildt meget til, at jeg kan gøre det her, nemlig komme til Viby. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal lave musical sammen herude i det her kolde, sorte diamant. Jeg glæder mig til at sige, værsgo til første række. Nej, hvor jeg glæder mig til, der kommer nogle elever, der kan spille på klaverpiger. Meget til at for eksempel at undervise i angrebsfunktioner, altså løs en angrebsligning. Og jeg glæder mig til at banke dig i billiard. Og så glæder jeg mig til, at der ikke står fri, men optaget på vejlederkontoret. Det er til eleverne, hva'? Det er til eleverne! Og vi glæder os til noget service fra køkkenet igen. Ja! Yeah. Ja! Og jeg glæder mig til at sige godnat til jer. Må jeg komme ind? Godnat. Kan I sove godt? Og kom nu i seng! Og det er jo ikke kun eleverne, vi savner. Vi savner jo også alle ansatte her på efterskolen. Præcis. Det er skide koldt herude. Men så er det jo godt, man har sin hat. Jeg tror, jeg er ved at blive ramt af det der vanvid 19, der blev nævnt i historien i går aftes. Jeg savner på eleverne. Jeg savner eleverne. Jeg kan komme snart tilbage. Kære alle sammen. I må have en rigtig dejlig ferie. Hvis I ikke skal nogen sted hen, så tag en bus, hop på et tog, stå et sted, I ikke kender, og gå en tur. Glæder mig til, at vi ses igen. God ferie. Hej derude. Hvad så? Så har vi lige et par unger med jer på. Jeg vil bare sige, at jeg savner jer helt vildt, og jeg håber, I hygger. Og så vil jeg bare lige sige, at for en gut som mig, så er der én ting, der er især rigtig fedt ved at arbejde på en efterskole. Og det er jer. Kæft, jeg savner jer, mand. Når jeg kommer og hygger op i køkkenet, det er verdensklasse. Jeg glæder mig til at se jer, ikke også? God ferie. Jeg glæder mig til, vi er tilbage på efterskolen og kan lave en masse fede ting. Og så vil jeg lige sende en lille hilsen til børnehaven. Det er ikke for sent. Vi skal nok nå at få lavet nogle ordentlige mennesker ud af jer. Det er jeg sikker på, at vi sagtens nå. Og så vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig god ferie. Afsted, Josefine. Afsted. Kom. Hej, søde elever. Jeg vil blot fortælle jer, at den seneste måned, hvor jeg har daset rundt på Gran Canaria i sol og varme, har været voldsomt hård. Og ved I hvorfor? Fordi jeg har savnet jer sindssygt meget, og jeg glæder mig simpelthen til at se jer igen efter vinterferien. Jeg har hørt, at I har knoklet en vis lamestil ud af bukserne med jeres hjemmeundervisning, og I har været så seje. I fortjener den vildeste, dejligste vinterferie. Vi ses. Hej. Hej, kære elever. Når man flytter, det er mit nye hjem. Når man flytter, så er det jo vigtigt, at man får hilst pænt på sine nye naboer. Men det er lidt svært for mig, eller for Tilde og jeg lige i øjeblikket, fordi nu kan I se, nu er det et rødt hus. Det står helt tomt, der er ikke nogen. Men her ved vores andre naboer, der er også helt tomt. Men vi glæder os rigtig meget til at se jer, og til I kommer tilbage til skolen, til der kommer lidt liv her på Vibyvej. Og så skal vi hænge ud med vores naboer. Det glæder vi os til. Vi ses! Hej alle sammen. Jeg håber, I har det godt. Oh, jeg savner jer rigtig meget, og jeg håber virkelig, at det her corona-ting her er overstået meget snart, fordi jeg vil gerne komme tilbage på skolen og danse med jer. Jeg vil gerne se jer på skolen og sige hej til jer en gang imellem, når I går forbi, og det er så super hyggeligt. Og der er en ting, jeg savner mest, det er, at I laver armbøjninger i team. Det er med klappe, kan I huske det? Så det er mega sjovt at se, hver eneste gang I virkelig pay attention til at lave det på hinanden, og det er så fedt. I det her Zoom-undervisningstid her, der synes jeg, I klarer det rigtig godt.
tak til alle jer, som har sendt videoer ind for hver eneste gang, at I gerne har feedback og så videre. Det er jeg rigtig glad for jeg kan også se jeres udvikling. Og så i det her Zoom-tider får jeg lov til at arbejde med hver enkelt af jer, når I sender videoer ind, så kan jeg sige, hvad skal I være opmærksom på, når I danser. Og det er mega nice, for så bliver I bedre. Og det kan jeg godt se, I bliver bedre. Det er mega nice. Så jeg glæder mig til, at I kommer tilbage. Og når I har vinterferien her, så får dans alle de der corona-frustrationer ud. Okay? Så I kommer tilbage med full power. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg har mange flere projekter, som vi skal lave nu. Så vi ses efter vinterferien, og have en rigtig god vinterferien. Og ved I hvad? Jeg skal ud og kælke nu. Så vi ses. Let's go. Ud og kælke! Hallo der. Det er så fedt at sige til jer nede i Amfi. Be careful out there. Det går lige her, mens vi sidder her, og sige, be careful home there. Men jeg glæder mig så meget til igen at bare kunne sige, be careful out there. Jeg savner liv og glæde i køkkenet, så kom nu tilbage. Kære, dejlige Viby-elever, jeg vil bare sige tak. Tak fordi, at I er så seje til at få undervisning på Zoom. Tak fordi, at I er så tålmodige. Tak fordi, at I er så lærenemme, og tak fordi, I er så åbne over for alle de ting, som vi prøver at lære jer. Og tak fordi, I bare er så søde og dejlige. Og jeg savner jer helt vildt, og jeg glæder mig så meget til at komme tilbage på Viby sammen med jer. Hej hej. Hej alle sammen. En lille hilsen her fra Odense, hvor sneen den vælter ned i tykke lag. En stor ros til jer alle sammen for jeres måde at være på i den her lidt svære periode. Jeres motivation, jeres dedikation, jeres energi og gode humør. Hold det oppe. Vi vender snart tilbage forhåbentlig og kan lave musical, og det glæder vi os alle sammen rigtig meget til. Men hvad jeg også specielt glæder mig til, det er at komme ned og stå i multisalen og se 120 elever lave fiskedam. Eller hvad med en seance op i spisesalen, hvor jeg for eksempel siger vi ses forhåbentlig snart. Pas rigtig godt på jer selv og have en rigtig god ferie. Hej. Hej alle sammen. Ja, jeg går også godt hjem og bliver langhåret og mere og mere farveagtigt. Og med det så møder man også lidt mere farvehumor, som jeg selv synes er blevet gevaldig, vældig sjovt. Så her kommer den så. Hvad kalder man Jon Snows bror? Eller hvad hedder han? Snemand? Eller? Tror jeg. Hej. Jeg vil bare sige tak for alle de hyggelige aftensamlinger, vi har haft sammen. Jeg synes også, det er rigtig dejligt at gøre det på Zoom, men jeg glæder mig sygt meget til, I kommer tilbage. Og vi skal lave det sammen. Ha' en rigtig dejlig vinterferie. Hej hej. Kære elever, jeg synes, det har været super fedt at være i fastelavnsrøller med jer i dag, og det er nogle fede billeder, I har lagt op allerede. Den her coronatid, det er bare, det er røvsygt. Men det har altså også bare givet nogle super fede oplevelser med jer. Og det har været fedt at lære jer kende på den her måde, se jeres huse, se jeres værelser, og se, hvordan I opfører, når I er sammen med jeres kammerater fra efterskolen. Jeg er ret meget på røven over at se, hvordan I løser de opgaver, vi giver jer. Hvor super interesserede og søde og skønne og energifyldte og gå på mod har I fandme os. Det gør det nemt at være os på den anden side af skærmen. Tak for det. Det er en kæmpe god oplevelse. I er helt enestående. Tak. Jeg håber, I får en fantastisk ferie. Jeg håber, I får leget. I er nemlig rigtig gode til at lege. Og jeg håber, at der er sne over jer. Eller, det ved jeg. Jeg er jo bare sindssygt vild med sne. Og har været ude og lege sne indtil videre. Hver evig eneste dag. Jeg glæder mig til at lege sne imod i morgen. Jeg ønsker jer den her super, super fede ferie. Og sender jer en kæmpe krammer alle sammen. Og håber, vi ses snart i levende livet. Ja, så sidder jeg jo så her. I mit nye værksted. Men der mangler noget. Der mangler selvfølgelig jer.
Ej, hvor jeg savner jer. Jeg savner min engelskklasse, min fysikklasse. Jeg savner at møde jer på gangen og bare hygge. Men må det ikke, at vi på et tidspunkt snart finder sammen igen og kommer tilbage på Viby. Det tror jeg. Og så er der jo ikke andet at sige end rigtig god ferie. Kære elever, hold kæft, for vi elsker jer alle sammen. Vi glæder os så meget til, at vi skal være sammen med jer fysisk. Det var forhåbentlig ikke så længe. Det er fantastisk hver morgen at se jer til morgensang. Jeg er så glad for det. Og jeg synes også, det er fantastisk at høre om jeres motivation og gejst derude, selvom at det er på nogle svære odds. Vi ser frem til, at det ikke var længe, I skal tilbage hertil. Og vi ser frem til, at Danmark igen må kramme hinanden. Det bliver så fedt at få jer tilbage. Og så skal vi lære sammen. Vi skal nyde hinanden, når vi endelig mødes igen her på skolen. Og lave alle de ting, vi har glædet os til at lave sammen. Kan I nu have en rigtig god og velfortjent ferie. Vi glæder os til at se jer. Hej.